Hjælperne er en socialøkonomisk virksomhed, som blev stiftet i Aarhus i 2015 med en tanke om at give ældre hjælp til hverdagen, så de kan blive i deres hjem i længere tid. Hjælperteamet består af Emil, som er initiativtager, Nicoline, som er projektleder, Svend, som er IT-ansvarlig, og Hamna, som er kunde- og medarbejdersupporter. Hjælperne er et fritidsjob med mening. Det er ikke kun et arbejde, men en mulighed for at hjælpe et andet menneske. Vi hjælper ældre, som ikke længere selv kan eller har overskud. Vi hjælper med rengøring, IT, indkøb og madlavning, havearbejde og socialt samvær. Jobbet som hjælper handler i lige så stor grad om at opbygge en relation til den ældre og opleve, hvordan livet som ældre er. Som hjælper er du med til at give den ældre endnu mere livsglæde, om end det ved at gøre rent eller gå en tur i skoven. Til gengæld bidrager de ældre i din personlige udvikling grundet den ældres livserfaring, som mange af dem med glæde deler ud af. Vi glæder os utrolig meget til at lære dig at kende til det næste onboarding kursus, så du kan blive en del af hjælperne.